Og der er altså ikke nogen vej udenom. Den bedste arbejdsstilling, det er ned på knæ. Så vi går ned på knæ her. Sådan, og så tager vi fat helt nede om roden. Og så rykker vi frem og tilbage i den, helt nede ved roden i nogle stille og rolige bevægelser. Frem og tilbage. Frem og tilbage. Så tager vi vores lange kæp frem. Så kører vi kæppen gennem den fugtige plovfure, sådan frem og tilbage. Frem og tilbage.